altså det er, at du får rigtig mange muligheder. Du bliver rigtig god med hænderne og selv lave noget. Du bliver god til at samarbejde med andre folk. Du kommer ud og får noget dejlig luft, frisk luft. Ikke bare sidder indenfor hele dagen. Så det er i hvert fald en af de ting, der fanger mig rigtig meget ved den her uddannelse. Lærerne de er rigtig gode til at hjælpe. De forklarer sig, hvad de kan, og de kommer ud og hjælper lige snart, de er der. Så altså, der er ikke noget problem der. Det er nogle rigtig gode lærere, vi har herovre. Vi har arbejdet på at skulle bygge en træhytte, hvor vi har skulle selv tegne træhytten helt fra bunden af. Derfor vi har lært fra vores tidligere stadie, grundforløbet, hvor vi har siddet og tegnet lidt basic. Og så er vi så i gang. Så har vi tegnet bjælkelag, og vi har tegnet facaderne, og vi har tegnet gavlene og sader. Vi har sådan set tegnet hele huset, som vi er i gang med at bygge derude lige nu. Altså, man kan godt sige, at det er lidt af en drengeuddannelse, så der er måske lidt drenge herovre. Og det, hvis man er sådan lidt til det, så det er sgu meget hyggeligt. Vi har det godt sammen, og altså, tid til spas og ballade også, men det er også, vi tager det også seriøst. Og nok være igennem, og skal nok hjem. Jeg valgte netop den her uddannelse for at komme ud og ud i det gode vejr, ud og lave noget nyt hver eneste dag. Ikke bare sidde inde og have de samme fag. Vi kom ud og lave noget nyt, og vi kom ud og få noget luft. Når du kommer ud og får en praktikplads, så du ved ikke nogen gange, hvad det er, du skal ud til. For lige at vide, så skal du da selv tænke efter det. Så. Hvis jeg overvejer at tage samme uddannelse, så synes jeg helt klart, at jeg skal gøre det, fordi vi får en rigtig god oplevelse og masser af god viden og noget, I kan bruge i fremtiden, sikkert.